Efter banalskraldsrygeren er Jimmy begyndt at se en nisse. Alle eleverne er blevet sendt i dyrehaven, da undervisningsministeren planlægger at kigge forbi nødknækkeren for at se, om alt er, som det skal være. Rune er selv den eneste elev, som ikke fik nys om dyrehaven, og er derfor på vej til nødknækkeren lige netop nu. Bliver lærerne afsløret? Findes der nisser? Bliver man blind af bananryger? Se med her. Som du kan se, her undervisningsminister, så viser de her spørgeskemaer, som ikke er udfyldt af personalet selv, hvor utroligt tilfredse eleverne her på skolen er. Det lyder fortræffeligt. Yderst tilfredsstillende arbejde. Oui, oui. Og økonomien er også... François, hold nu op med at snakke. Ellers har jeg nummeret til Udlændingestyrelsen. Nå, folkens. Jeg er kommet for at afhente nogle tal. Noget om processer. Ja, ja, selvfølgelig. Dem har vi lige her. Tak. Okay. Jeg kan godt se, at jeg skal fiske læsebrillerne op fra min taske. Vi troede ellers, at det var en all right skriftstørrelse. Ja, man skal ikke tro. Man skal vide. Kan jeg få noget hjælp til min hånd? Ja, selvfølgelig. Berit, kan du? Au, for satan, kvindemenneske! Uff! Tror du, det er en klo? Skam dig! Spørg for satan! Se, hvilket magtværk du har skabt! Kimmy-cannabisen, hvad sker der? Hvad ligner det, mand? Det ligner, at du brækker dig. Fuck dig! Du skal ikke tro, du er bedre end mig, bare fordi du har kæmpe firben på dit fjæs! Er det ikke snart på tide, du kommer i gang med dit liv? Hvad må du gøre? Hvad er nisserøv? Hvorfor satan skal det hele være så småt? Er der noget, vi kan gøre? Jeg føler mig snydt. Jeg gjorde jer en bjørnetjeneste, og så pisser I mig bare i fjæset. Det er som om, at I står med et stearinlys lige uden for min anus. Jamen herre minister, sådan hænger det jo slet ikke sammen. Og jeg kan mærke, at I vil presse mig op i et hjørne, fordi I er nogle sataner. Vi har prøvet at fortælle dig om, hvordan det går her på skolen, og det går skide godt. Du taler til mig, som om du var min mor. Kun min kone må det. Vi har intet ønske om at støde dig. Nu er jeg sur! Jeg er rasende! Rasende! Du skylder mig en undskyldning! I alle sammen skylder mig en undskyldning! Svar dog for satan! Gamle svin, det kunne lige passe, at han havde opdaget, at eleverne ikke får en kleine. Nå, men jeg går ud og finder noget mere champagne. Hvorfor står du der? Hvad har du hørt? Så svar dog! Jamen, jeg ved det ikke. Hvor våger du at lyve mig lige op i mit åbne ansigt, din usle hund? Få din røv herinde nu! Hvad skal vi stille op med ham? Ja, vi skal have ham til at holde sin mund. Han er meget glad for sin katte, er han ikke? Og jeg har et tilbud til dig. Alle de katte, du kan forestille dig. Det kan du godt lide, hva'? Jo, meget godt. Har vi så en aftale? Kan det virkelig passe, at undervisningsministeren tror på, at det er de rigtige tal? Og den nisse, som Jimmy ser, er det overhovedet en rigtig nisse? Og hvad med Rune? Falder han for fristelsen om alle kattene? Offrer han virkelig sine venner til fordel for katte? Find ud af det. Se med i næste afsnit af Lærerkuppet.